Og er det ikke farligt at sidde sådan der med krum ryg? Nej, det er det faktisk ikke. Mange tror fejlagtigt, at det er ret nemt at skade kroppen. Men det er faktisk ret svært, hvis vi skal gøre det langsomt og kontrolleret. En måde at vise det på er ved at tage fingeren og bøje den langsomt bagover. Der vil vi opleve enormt meget smerte og ubehag, inden fingeren knækker. Det vil sige, at vi skal bryde igennem meget smerte og ubehag, før vi skader kroppen. Så hvis du sidder og slapper af, og det føles rart, er det så et typisk tegn på, at du er ved at skade kroppen? Nej vel. Men hvis positionen lige pludselig bliver træls, eller gør en lille smule ondt, så kan du bare skifte til en ny position, der føles rarere.